timer. En timer, der skal igennem det her. Stor vortænd er med alt timer i et sted. Nej. Hvad er det for en lyd? Kommer der? Åh, jeg kører politiet. Jeg må ellers købe op til min storebror.
hvis du skal lave det ud af kroppen. Så det kommer for skævt.